FUC Junior er lidt noget andet end at gå på enten de almindelige ugentlige hold eller et konkurrencehold. Det er nemlig med meget mere fokus på den individuelle danser. Dermed også sagt, at vi giver feedback til jer i løbet af en sæson. FUC Junior er et hold for dansere, som har mod på at gå lidt ud over kanten. Det her med at finde ud af, hvem du er som danser og finde frem til din stil. Så vi forsøger altså sådan at vise jer lidt vejen til at finde ud af, hvem I er og hvad I godt kan lide. Og så hjælper vi jer ligesom med at udvikle nogle kompetencer inden for de områder. Jeg prøver at give rigtig mange værktøjer med om til rygsækken, og så kan man altid hive dem frem igen i andre situationer. FUC Junior er et hold for dansere, som gerne vil noget mere. Et sted, hvor vi gør jer klogere på nogle ting, som man kan tage med videre i dansebranchen. Altså, hvordan er man, hvis man nu bliver booket til et job, eller hvordan er man en god performer. Mange andre gode ting, som er godt at have med om i rygsækken. Så det er mega nice at få lov til at prøve at lære noget nyt hver gang. Der er mega meget plads til den individuelle danser, så det vil sige, at du behøver ikke at ligne alle andre. Du må være lige den, du gerne vil være. Derudover så er vi jo også, man kan sige, at vi er 3 undervisere, så du har også ligesom 3 undervisere til at kigge på dig, og til at give dig nogle råd med på vejen. Så hvis du virkelig gerne vil udvikle dig som danser, og hvis du gerne vil opnå noget med din dans, så er det i hvert fald det rigtige sted. Og vi har netop valgt også at gøre det til et safe space, og gøre det til et træningslokale frem for et sted, hvor du måske skal performe og gå op i videoer. Det er altså et rum, hvor der er plads til at udvikle sig, hvor der er plads til at lave fejl, men hvor vi har det mega sjovt samtidig. Yeah. Period.